Halløj, og velkommen til, og glædelig jul, hvis jeg regner rigtigt på dagene. Jeg er ikke rigtig styr på noget som helst, men jeg tror, at den her video kommer ud juleaftensdag, den 24. Det håber jeg lidt, den gør. Og hvis ikke, så er det lidt ægthed. Ej, det gør den, det gør den, det er jeg ret sikker på. Så glædelig jul. Håber, I får en rigtig dejlig juleaften. Og I får de gaver, I ønsker jer. Jeg er i den der alder, hvor... Ja, jeg ønsker mig ikke rigtig noget specielt. Det er meget bløde pakker, jeg ønsker mig. Det var rigtig surt, og jeg var mindre, kan jeg huske. Ja. Og så lidt elektronik, men meget af det, sådan, det koster ret meget, så det er noget, så køb selv. Og jeg kan ikke ønske mig julegave. Så det er mest bløde pakker. Hvad ønsker I jer? Skriv det ned i kommentarerne. I dag, der spiller vi... Super. Der spiller vi et creative map, som hedder... The Lost Santa. Og det handler simpelthen om, at vi skal igennem sådan en by, og så skal vi redde julemanden. Så det er lidt spændende. Det er langt siden jeg prøvede sådan creative maps her, men det er faktisk et rigtig godt map. Så ja, jeg hyggede mig, og det håber også I kommer til. Så lad os komme i gang, og glædelig jul. Jeg tænker, jeg plejer sådan at tage mappet væk, når jeg spiller creative maps. Men jeg tænker, at det beholder jeg lige på den her gang. Bare for at se, om jeg overhovedet sådan bruger det, eller om det bare... Jeg tænker, jeg vil bruge det, og så ikke bruger det alligevel, hvis det ikke er mening. Okay, så det er noget tid, de har set julemanden. Vi skal måske lige tjekke op på ham. Jeg skal hen til Santas office, så det er julemandens kontor. Det her. Det har jeg allerede fundet. Hvor er min medalje? Ej. Ej, hvad? Okay, så julemanden er her ikke. Og der er ingen, der ved, hvor han er. Og hun tror, at bedstefar Sne kidnapper ham. Eller Grandpa Snow. Han hedder årsag til bedstefar Sne. Han er sådan en grump. Han er sådan en trælsen. Han er sur muggen, tror jeg. Jeg kan ikke lige se, hvad grump betyder. Okay. Kommer der så en ny besked op, når jeg går ud, eller hvad? Her. Okay. Vi går over til... der er mønter. Okay, det er altså... Langt siden jeg spiller sådan noget crazy for noget som det her, så der kommer mange funktioner, jeg ikke lige kendt til. Jeg går ud for, at vi sådan skal lede efter alt muligt. Jeg tænker bare, at vi kigger lige, er han her? Hvad er det? Jeg laver en nøgle. Ja, det kan jeg altså ikke endnu. Wait, what? Han sover her. Ja, jeg har vækket dig. Okay. Er det sådan nogle modeller, der er, eller er det bare noget, de har lavet det der, for det ser da ikke helt godt ud? Er du sur? For helvede. Nå, hvad er det her? Det skal jeg nok ikke bruge noget, eller hvad? Jamen, hvad fanden skal jeg så? Stort map, det her jo. Okay, spændende nok. Det havde måske ikke regnet med, at det var så stort her. Okay, det... Okay, der er så kæmpe slot. Hold da op, det er noget map. Okay, hvad er herinde? Det er bare et hus. Der er en mønter. Altså, jeg går ud fra, at jeg skal blive i byen for nu, indtil jeg får andet at vide. Hvordan kan jeg se mine mønter? Kan jeg... okay, det er smart. Okay. Det vidste jeg ikke. Jeg tænkte bare, at man kunne se sine mønter. Kunne man det i det? Nej. Jeg kan ikke se, mange mønter her. Inventory. Jo, 6 mønter. Okay. Yes, yes. Okay. Hvad er det her? Jeg kan ikke få en hand. Du ser sgu også sur ud, gør du. Hvem bor her? Snowmano. Han har mistet sin håndpistol ved den der flere Frozen Fortress. Det må være det heroppe. Okay, så hvis jeg skaffer den, så vil han give mig en lommelygte. Okay. Gift present. Jeg skal have en gave til dem der. Okay. Hvem bor der? Familien Snowy. Okay. Vi prøver at gå mod det fortress. Kan jeg sætte en marker? Det kan jeg jo egentlig godt, men... A og B. Hvorfor er der et A herovre? Jeg prøver lige at gå til A'et. Jeg bliver distraheret af alt muligt. Det ser jo behageligt ud, det. Det er mig, vi har super godt der, tror jeg, så. Ej, hun skal ikke miste hovedet, men... Det kan jeg sgu ikke finde sådan noget. Der er A her. Hvorfor er der det? Okay, men så trykker på den knap her. Okay.
Så oversat, nu, der kommer nogle flere tekster, der er nok ikke klippet fra, men han spørger, altså han er lidt forvirret over, at jeg sådan siger, at han har kidnappet Santa, som hedder julemanden. Han siger, at det en, der hedder Krampus, som nok er over i Krampus Cave, men den er lukket, så der skal have en nøgle, og for at få det, så skal have en slørfisk, en lommelygte og et big shield. Og lommelygten. Ah, som siger, ah, smart, okay, smart. Slørfisken er fra familien Snow, det er nok blevet givet med en gave. Lommelygten, det var ved at hente, en håndpistol over i det der fort der. Snowlinks, hvem er det? Okay, så vi skal have en medkit til ham der. Og det er i det der. Okay. Stod der hvor? Nu skal jeg lige prøve at se, om der stod noget her. Jeg vil ikke snakke med dem her, kunne man? Jo. Jeg skal have en sløfisk, ja tak. Okay, og det er Top of the Tree Town, Top Town, det er derop. Okay, så jeg skal derover. Black Market. Spændende. Okay, men jeg tænker, at jeg starter her. Ja, okay. Jeg tror lige, jeg fandt ud. Sådan der. Okay. Velkommen til Tree Top Town. Jamen, mange tak. Kan han ikke se mig her før? Okay, nu håber jeg kan lide det. Og hvad hedder jeg? Jeg hedder Kønne. Okay, så pakkerne er helt øverst. Fordi de gider bare give ting med gratis, så man skal kæmpe for at få fat i dem. Jeg må tage en eller to. Okay. Ikke om det er nødvendigt at tage. Present. Okay, så jeg skal forsigtigt. Jeg har lyst til bare at hoppe ud over, så der er forlæmmet. det er måske også dumt. Jeg har lyst til at tjekke, om det er forlæmmet. Ej, det er dumt. Det finder jeg nok ud af løbende. Jeg kommer til at dø på et andet tidspunkt. Okay. Så vi skal aflevere gaven. Det tænker jeg, vi gør med det samme, inden vi går videre. Fordi der stod det med, at jeg ikke tabte den. Så jeg går ud fra, hvis jeg taber den. Så skal jeg få fat i den igen. Hej. Ja, gift present. Yes. Heroppe, eller hvad? Det er det. Ah. Okay, altså giver jeg ham sløbfisk med det samme. Af samme grund, som den ikke forsvinder. Okay. Altså, siden jeg har spillet sådan en creative maps her sidst, der kom mange funktioner til. Det med, at man kan skrive på mapet, så man ligesom laver sådan et virkelig, altså et eventyr ud af det. Det synes jeg er mega nice. Okay, sløbfisk, det var der. Skal jeg... Skal jeg ikke gøre noget? Skal den bare... Har den registreret den nu? Det går jeg ud fra. Okay. Den er registreret, jeg havde det inventory. Smart. Okay. Så tager... Jeg tænker, vi tager det store tårn til sidst. Jeg forstår ikke alle de A og B, der kom frem. Hvad er meningen med det? Nå. Vi går den her vej. Hvad er det der? Den pingvin? Nej, hvad? Fuck, han ser løbet. Hej! Hej! Oh shit! Okay, så jeg skal... Kan jeg den her? Og kan jeg... Nej, okay, jeg skal give dem den her. Tror jeg. Giv ham den her. Her. Du har den nu. Hallo? Jeg vil gerne have lidt hjælp her. Jeg har gjort, som du bad om. Meget liv har det med. Ej, må jeg godt få et medkit nu? Ja, men jeg har... Er der noget, jeg har misforstået? Men hvad skal jeg? Hey. Hallo? Er der en eller anden ting, jeg kan slå til? Det kan være, der er flere, jeg skal... Jeg skulle få dem til at forsvinde, ikke? Okay, det kan være, hvor stort er det område her? Det er bare det her, ikke? For jeg tænker, om der måske vil spawne flere, jeg skulle så skulle nakke dem alle sammen. Hænge. Det håber jeg ikke. Jeg kunne faktisk tænke, det var en god idé. Det, okay, det kan godt være... Ej, jeg har selvfølgelig registreret den deroppe, tror jeg.
Jeg forstår ikke helt, hvordan man gør. Ja, nu kan jeg se. Jeg skulle måske ikke have... Okay, det vi gør, vi... Jeg cutter lige her, og så restarter jeg, og så kommer jeg herhen til igen. Og så finder jeg lige ud af, den søren af bruger de der ting, for det forstår jeg ikke. Vi prøver igen. Nu kan jeg trykke give item, det kunne jeg ikke før. Okay. Så det... Hvorfor kunne jeg så før? Nå, okay, vi prøver lige at gå herop igen så. Til The Shivery Sea. Men vi går den her vej, vi tager lige de her på vejen over til den døbe pingvin. Nom. Jeg ved stadig ikke, om man skal bruge dem til noget, det har jeg ikke fundet ud af. Hej, vi skal her, vi skal overfælde torsen, vi skal lige nakke der. Ui. Ja, okay. Kan jeg så give item nu? Jeg har fået medkittet. Det kunne jeg ikke før. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kunne det, men det kunne jeg ikke. Så det virker nu. Ja. Vær så god. Skide godt. Vær så artig, vil jeg sige. Og så vil jeg sige, vær så god, så blander jeg det sammen. Okay, så vi går op med det her, inden vi kan gøre det der. Ja, inden vi går videre, for vi skal ikke miste den. Så vi går op her. Og... Give item. Ja. Okay, jeg ved ikke. Nå, okay. Yes. Så skal vi op til slottet. Så der smutter jeg lige over. Vi er ankommet til slottet. Det frosne slot. Eller, år. Okay, den er låst. Her er åbent. Jeg ved ikke, om man bare skal gå op der først. Vi tjekker lige her. Okay, så den gåde, som jeg går ud fra, at jeg skal bruge. Nævigt. Okay, så det kan bruges til at varme derop. Men pas på, at du ikke brænder dine hænder. Og så når han kommer ned af skorsten, så der... hvad hedder han? Julemanden vil lande, så det er ud fra, at det er bare sådan en brændeovn. Så jeg skal måske finde en brændeovn. Hvad er det, der stod her? Her er dagbog. Nu kommer der til... Jeg er nødt til at skjule nøglen til min... Jeg gemmer nøglen til biblioteket. Så har han lavet en... Okay, så den er i brændeovn. Og jeg kan... Nej, det er et torch, jeg kører. Er der noget her? Nej, okay. Så går vi herop. Der er låst. Er der ikke en brændeovn her, er der? Jo, det er der sgu. Okay, jeg er blind. Det er godt. Very nice. Så kan vi gå ind på biblioteket. Ja. Så er det her. Den underlige bog. Der er noget her. Nej. Det måske bare lys, tror jeg. Ligesom der er noget, der åbner sig, og det er heroppe. Hvad var der før der? Og der var en anden reol også, der er okay, så. Ja. Parkour Master 1, 2, 3. Åh nej. Det tror jeg bare lige klipper, til jeg klarer det her. Okay, det var mig. Ja, skide godt. Jeg fik et chok. Okay, velkommen til det frosne fortress. Okay, så der er et skatterum et eller andet sted i det her slot. Men han har glemt, hvor det er henne. Og hvis jeg kan finde det, så betale de mønter, jeg har lyst til. Kan man stadig smadre dem der? Det kan man. Er det bare sådan... Jeg udfordrer mig ikke skal hoppe ud. Okay. Den her... Hvad er der her? Hvad kigger du på? Such a beautiful view. Ja, det er faktisk meget pænt derude. Det ser meget blåt ud, men det er da fint, det er det da. Kan man op her måske så? Der er en mønt. Mønt hernede. Det er bare ned igen her, eller hvad? Nej! Hej. Hvad står der? Vi stjal fra slottet. Hvad hedder det? Det der rum der. Skatterum. Så blev vi lige opdaget, og det er lidt svært at komme ned til, for man er nødt til at hoppe ned oppefra. Jeg går ud fra, at jeg skal helt op, og så skal jeg hoppe ned, hvor end det er. Er det juletræ? Undskyld, kan jeg ikke bygge? Nej, okay. Jeg kigger mig lige omkring. Der er ikke noget her, tror jeg ikke. Nej, okay, men jeg skal nok gå ud igen så. Hvad er det herovre?
Dragæg, okay. Det skal jo bare der sprung. Skide godt. Hvor er det her henne? Oh, hey. Hey. Så hvor er jeg henne? Nå, det er her. Okay. Jeg kan ikke få det. Hvordan får jeg din nøgle? Ej, juletræ. Og alt muligt lys. Jeg går ud fra, at jeg bare skal op. Længere op. Åh, der er pistolen. Okay. Okay. Skattekammeret. Der stod, jeg skulle hoppe ned. Jeg ved ikke, jeg kan se noget her. Men jeg skal hoppe ud sådan derfra og så derud. Røver jeg lige, simpelthen noget her. Der er lige de her mønter der. Er det ikke bare... Ah, nej, det var skattekammeret. Okay, slidt godt. Num, det er alle mine mønter, det her. Jeg ved stadig ikke, om jeg skal bruge dem til noget, men jeg håber, jeg kan komme i fængsel. Ligesom de to søde gutter der. Okay, jeg skal tage op på loftet. Ah. Jeg synes godt, jeg kunne smelte, så jeg kunne få mit våben igen. Men den er også meget sej. Hey. Okay, men det skal jeg så af med. Jeg har lige fået den her. Jeg vil faktisk meget gerne have. Nå, okay, jeg skal have den her op. Nej, det er ikke det her. Der. Det er godt. Og så skal jeg herned. Nu har jeg fået nøglen til det der, den der grotte der. Okay, det ser da voldsomt ud herovre. Blubbe. Ja. Okay, så jeg skal kæmpe mod ham. Så skal jeg hen til I get it. Så skal jeg købe våben for de her mønter her. Jeg har 62 mønter, okay. Men der ligger flere her. Hvad står det her? Okay, så jeg kan få våben. Så en skar. Den koster 10, så den vil jeg gerne have. Og... Hvad er det der? En gratis sniper og en gratis pistol og hvad mere? En shotgun, for jeg bliver for ikke brugt. Jeg skal af, jeg skal ud. Okay, det koster ikke noget. Okay, good to know. Jeg tager lige lidt ekstra så. Køb sådan en. Ja, yeah, det køber vi. Og sådan en der. Gør vi lige sådan der. Er en shot. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal kæmpe mod. Men shotgun, det virker bare ikke som noget. Ved du sådan en der. Han er klar til at kæmpe. Ja, vi lige der sådan der. Okay. Okay, det ser ustabilt ud, så jeg skal passe på os. Hey, what? Nå, det er bare sådan, okay. Wait. Men hvor skal jeg hen så? Skal jeg bare ned? Jeg er nede hvor? Oh shit, det er Okay, skide godt. Okay, så han skal bare dø. Han har meget liv. Og det har... Og deres death barriers, okay. Det var lidt mere avanceret, end jeg regnede med. Jeg nakker lige den ene af de der. Kom. Nej. Det her, det er jo voldsomt pludselig. Ja, okay. Death barrier, yeah. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. De kommer ikke den her vej fra, vel? Nej, de kommer kun fremad. Okay, det spurgte ikke nye zombier, siger jeg. Ja, lige, yes. Det giver så kun skjold. Oh my god, jeg er fucked. Bye. Altså... Jeg spawner ikke. Okay, skide godt. Vi går ned igen. En gang til. Der er forlemmes. Good to know. ja. Jeg skal lige... Kom her. Ja. Jeg skulle selvfølgelig bare bruge den her mod dem. Den har jo endelig skud. Sådan, ja. Og... Okay, jeg tror, jeg starter stille og roligt. Så den ikke dør. Spawner ikke. Åh. Okay, han er voldsom, ham der Krampus, det han har altså mange håndlanger, det synes jeg.
skal bare dø. Han skal bare dø. Ja. Jamen, det er fint. Åh, hej. Åh, skyd. Ej, okay, nu har han ikke meget liv. Jeg er ude fra, at... Altså, når han har skudt ham i hovedet, så må han dø, tænker jeg. Ja, så lad mig gå ind foran. Ja, da. Oh, he did. Okay, skal vi lige nok til sidste af dem her? Nu spawner de behovedet ikke mere. Vældig nice. Hans mund er stadig. Vi har fået dynamit. Slå nå, okay. Vi skal ind og redde julen. Er det julemanden, det der? Okay, jeg har ikke lige regnet med den her. Fuck han! Hvordan er det julemanden, det der? Ej, okay, så synes jeg altså... Så ser de... Salam her, han ser bedre ud. Altså, han ser jo volddøbe ud om det. Det er jo ikke en julemand, det er en snemand. Så er han bare... Nå! Og vi har reddet alle sammen, og alt er godt, og det sneer. Det gør det ikke nu. Det gør det lige 1, 2, 3, sne. Og sne det. Okay, nu er det jul. Det sneer mere, end det gør i Danmark. Jeg synes simpelthen, det er så deprimerende. Og så tænker man, så er det jul, og så ønsker man sig en hvid jul. Og så kigger man ud af vinduet ud, og så er der ikke noget sne overhovedet. Og det kommer måske heller ikke overhovedet, fordi vi er i Danmark, og det er da lidt irriterende. Men ham der, ham får jeg da meget rigtig om i nat. Det gør jeg da helt sikkert. Og vi går sådan her, så kigger den anden vej, fordi han ser altså lidt... Altså, jeg ved godt... Jo, julemanden, han findes jo, og han kommer ned igennem skorstenen, og så ser ham der, så... Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil tænke. Så synes jeg alligevel, at Krampus, han så da mere rar ud, gør han ikke? Nå, men det var sådan en lille adventure-map, som ikke lige virkede til at starte med, men det virkede nu. Med de der give-item-ting længe der, som ikke virkede. Men det er en meget hyggelig map. Altså, jeg kan virkelig godt lide de nye features, der er kommet. Jeg synes, det ændrer sig meget, siden jeg spillede det sidste, sådan nogle adventure maps her. Så det synes jeg, der er meget nice. Ja, hvis I kan lide den her video, og gerne vil se sådan noget her i fremtiden, det kan være, at I har nogle idéer til maps. Det kan være, at det skal være noget adventure, noget escape, lidt det samme måske. Deathfronts quiz er der vel også. Der er lidt forskelligt. Kan vi have nogle idéer til det, så smid den i beskrivelsen. Ikke beskriv den, jeg brøvler. Det er sent for mig, by the way. I kommentarfeltet, det er det, jeg vil sige. Ja, jeg burde måske klippe ud af det der, men nej, det er lige meget. Jeg brøvler, det gør jeg meget. Jeg er vestlyd, jeg er ikke god til dansk. Det er derfor. Det siger nu i hvert fald. Men ja, det var det for den her video. Så hvis I ser mere, så smid et like og skriv eventuelt, hvad det er, I gerne vil se mere. Også eventuelt gerne subscribe på kanalen. Ja. Går lidt drømmer om at runde de der 15.000 inden året er omme. Det sker nok ikke. Men jeg håber da på det alligevel. Kan man lage dem der? Man kan ikke skyde. Nå, okay. Men indtil næste gang. Hvad hedder den emote? Langsyn, jeg har gjort det her. Hej!